En gang imellem, så sker der det i vores branche, at man ser en komiker på scenen og tænker, hvad helvede foregår der her? Og sådan var min oplevelse med den næste, som i løbet af ganske få år har bygget sit navn op til en af de mest anerkendte. Mine damer og herrer, herr Torben Chris. Hej. Tak skal I have. Mange tak. Jeg vil gerne lige finde ud af, om vi har nogenlunde samme referencerammer, inden jeg går i gang. Så jeg skal lige vide, havde I også problemer med, dengang da I var børn og var ude og køre længere bilture med jeres forældre, må de der heller ikke tegne i ruden på bilen? Det måtte man ikke, vel? Kæft, var det åndssvagt, jeg er fra årgang 77, der var sgu ikke noget underholdning dengang, der var ikke noget Game Boy eller iPhone, men der er ikke en skid at lave den der bil. Det eneste, du havde at lave, det var det her. Og det måtte man bare ikke. Men det er jo først efter, man er blevet lidt ældre, og ligesom har kunnet efterrationalisere, at det er gået op for en, at den eneste grund til, at man ikke måtte det, det var fordi ens forældre kedede sig lige så meget som en selv. De sad bare på forsædet og røvkedede sig bare og tænkte, ej, du håber så han tegner på ruden igen, så jeg kan få lov. Ej, der kan vente, lad være med det, dit lille svin! Fik jeg lige lidt frustration ud over den her bilkø. Jeg siger til jer, hvis jeg engang får børn, de må da tegne så meget på ruden, de vil. Kun der til gengæld. Jamen, jeg gider ikke det der med, at de tegner på papir og skal op og hænge på køleskabet. Det er pissegrimt i overvis, altså. Hvis jeg engang får børn, de kommer og siger, far må væk tegne, så har jeg tænkt mig at sige, jo, så må du tage noget fugtigt tøj på og sætte du ud bag i bilen og vente på det, du går til derude. Sætter fedt rundt med dine midlertidige kunstværker, altså, jeg gider det ikke. Det næste, jeg gerne vil snakke om, det bliver en kende nørdet, men jeg regner med, at I kan følge med til det. Det er, fordi der er en særlig interviewform, der irriterer mig exceptionelt meget, når man ser reality-tv især. Det er den interviewform, der hedder eftersynk. I kender det, det er ligesom om, der bliver zoomet ind på en af hovedpersonernes ansigt, gerne op ad en eller anden mur, så sidder hun sådan helt op ad en mur, og så skal man høre hendes tanker omkring det, man lige har set på skærmen. Altså, ske på skærmen. Det er parceremoni i Paradise Hotel. Og så skal man lige høre en eller anden sætte sige sådan noget. Okay, da Peter lige stiller sig om bag ved Clara Sofie i stedet for Amalie, som vi havde aftalt, der kan jeg godt se, der falder hele vores plan jo til jorden. Eller, ja, I med, sådan noget fanger du på fortet-agtigt, sådan noget. Da jeg lige går ind i cellen med og kopper, der tænker jeg, jeg rører bare ikke ved den, men så hører jeg mine kammeraters opmuntrende tilråb udefra, så tænker jeg, okay, jeg gør det. Det er fint nok, fordi det giver lidt mening i de der programmer, man vil gerne høre folks tanker, kan være enige om. Den der interviewform, den har simpelthen ikke nogen berettigelse i programmer som Til middag hos og 4 stjerners middag, for der sker bare ikke nok. Det er jo ikke sjovt at se en dame stå og være i gang med at lave sovs og bare stå og røre ind og sige, hold da helt fair, det tager da længere til at lave sådan en sovs, jeg lige har regnet med, og så klip til hende, der siger, jeg må da indrømme, da jeg står og laver sovsen, tænker over, det tager da længere tid at lave sådan en sovs, end man lige havde regnet med. Nu fornemmer jeg måske, at jeg er en kende bitter i dag, og det skyldes, at jeg har en lejlighed herinde på Nørrebro, jeg ikke kan få solgt. Lækker lys lejlighed, 89 kvadratmeter, lige ved Sankt Hans Torv. Det kan ikke lade sig gøre at sælge noget som helst i København lige nu. Men jeg har så gjort det, at jeg har fået fremlejet den her lejlighed for 8400 kroner om måneden. Det lyder umiddelbart meget rimeligt, synes jeg, fordi det er omkring 100 kroner per kvadratmeter per måned. Så sker der det, at jeg lige parkerer inde på Indre Nørrebro, og det har jeg ikke gjort før, fordi jeg har lige fået bil. Så ser jeg lige, hvad satan, 29 kroner i timen, 11 kroner om aftenen. Jeg laver lige lidt hurtigt løs hovedregning, konstaterer, det er omkring 400 kroner i døgnet. Hvor meget fylder så en parkeringsplads? Den fylder måske 8 kvadratmeter. Det er jo 50 kroner per kvadratmeter per dag. Da jeg lige går i gang med starten til næste joke, kan jeg godt se, at regnestykket var lidt for avanceret for publikum. Flere af dem kigger op på mig med helt blanke øjne og siger, at selv hvis vi ikke havde drukket 2 fadøl, havde vi ikke kunne følge med til det der. Men heldigvis så har jeg nogle gode pointer på joken senere, så jeg fortsætter min joke ufortrøden. Det jeg bare gerne vil lytte til at høre. Det, der simpelthen får mit hoved til at kortslutte, det er, at jeg står derinde på Indre Nørrebro, min lejlighed ligger deroppe, jeg tænker, 89 kvadratmeter, der er jo plads til 11 parkeringspladser deroppe. Jeg regner lige ud, okay, hvor meget vil jeg kunne tjene, hvis jeg bare kunne leje min lejlighed ud som parkeringspladser? Så vil jeg kunne tjene, hold nu kæft, 114.000 kroner om måneden. 114. Kan vi være enige om, at det siger noget om, at nu er det blevet for dyrt at parkere i København, når der er nogen, der har ødelagt værdien af min lejlighed ved at bygge den?
Den ville være mere værd, hvis den ikke var der. Den ville være mere værd, hvis den bare var fucking flad grus eller asfalt. Der er nogen, der har ødelagt værdien af min grund ved at indlægge gas, rindende vand og elektricitet og sørge for, at der er tørvejr. Det er at gå ned med et skråtplan for hele det københavnske samfund, når den dyreste lejebolig, man overhovedet kan finde, det er når en hjemløs mand, han sparker 3 papkasser flade og lægger sig til at sove oven på en parkeringsplads. Det er det, vi ikke kan tolerere nu. Det er det, vi ikke kan tolerere som samfund. Det er vanvittigt jo. Det er vanvittigt. Det må I fandme love mig. Når I går hjem her i aften, hvis I ser en hjemløs mand, lige ligger og sover et sted, I må bare losse ham væk, hvis det er en parkeringsplads. Vi har ikke råd til det som samfund, så må han fandme besætte nogle huse i stedet for, det er ikke nær så dyrt. Hvad fanden skal p-vagter gøre, når de går forbi en hjemløs mand? Du kan ikke give en hjemløs mand en parkeringsbøde, jo. Det kan du ikke. Han har ikke nogen vinduesvisker. Skal satse på, at han sover meget tungt, lige klemme ind under øjenlåget. Sådan der. Jeg vil satse på, at det er en ærlig hjemløs mand, for du har ikke noget sted at sende rykkeren hen. Nå, men jeg ved, mange af I var fra København af, det sagde I lige før, og mange af I sidder måske og bor selv i lejligheder og er i sådan nogle gårdlag, hvor man diskuterer, hvordan gården skal indrettes. Det har jeg selv siddet i, og så sidder folk og siger sådan noget, jeg kunne godt tænke mig et lille have i tulipanbed. Jeg kunne godt tænke mig et lille søske. Cykel skulle ikke være større. Jeg vil gerne have et gyngestativ til min søn, hvorfor der ikke bare en, der siger, jeg fucking foreslår, vi flår porten af ind til den her gård, tapetserer hele lortet med asfalt og tegner nogle striber og lever som grever og baroner, mand. Jeg siger, jeg havde vi bare én parkeringsplads hver. Vi kunne bare læne os tilbage og bare se magneterne trille lidt. Og det kan godt være, at der er en enkelt enlig mor, der siger, kan vi ikke godt bare lige i stedet for én parkeringsplads, bare lige have et gyngestativ, fordi min søn, han er bare mega glad for at gynge. Han er bare så glad. Men hvor glad? Præcis hvor glad er han for at gynge? Fordi vi snakker 400 kroner i døgnet. Hvis han gynger en halv time om dagen, så er det teknisk set 800 kroner i timen, han bruger på det. Jeg har lavet en løs hovedregning på det, og nu skal jeg høre. Hvis det er en lejlighed, der ligger inde på Indre Nørrebro, hvor min gør, så kan det bedre betale sig, hvis du har en søn, der er så glad for at gynge, og købe et wildcard til ham til Tivoli, der giver fri turpas og fri adgang et helt år. Så har du råd til at sende ham frem og tilbage i en taxi til 85 kroner hver vej, 2 gange om dagen, og stadigvæk vil du tjene 35.000 kroner om året. Prøv ikke at have det fucking gyngestativ. Hvor så dyrt er det at parkere i København?